Som man kan se, er der en periode imellem, hvor kvinden har menstruation, til hun har menstruation igen. Og i den periode, der sker der nogle forskellige ting med nogle hormoner i kroppen. Østrogen og progesteron sørger for, at livmoderen kan blive befrugtet. De sætter ligesom signaler fra hypofysen og op til hjernen, hvor at det ligesom er tid. De overordnede kønshormoner FSH og LH sørger for, at blodet ligesom bliver transporteret ud af satan.